2 zombies. Der har jeg... Hvad ender vi med en... I burde nok, Kan vi godt kalde det? I burde nok være startet på præcis samme tid. Sådan tælt ned, og så bare... Ja, altså... Lige meget fuld. Lige meget! Fuldstændig lige meget. Men Lige meget, vi kører bare snart. jeg var altid op. Du skal ikke løbe ind i mig. Men som I nok kan se, så Jeppe Games filmer derovre. Derovre. Nå, Ja, flot, Anders. The Jeppe Games filmer, og jeg filmer her fra Popguide, så jeg er ingenting. Nygaard skal egentlig også være her, sådan set, men han har ikke noget internet. Han kommer nok lidt senere i en kamp. Er det? Ja, han får internet. Og så her på... Ja. Hvad mener du med at komme senere ind? Laver I en kanal sammen, eller hvad? Nå, du lægger det ikke ud på The My Guy. For fuck's sake, mand. Og så er der bare larmende keyboard i baggrunden. Dejligt. Det er nok lidt min skyld. På nogle punkter. Fuck, lige meget. Og jeg skal What the fuck, hvad det var en lyd? Det var mig, jeg lige skubbede mit keyboard, og så stødte den ind i min mikrofon. Eller hvad med sådan en stil? Det er ondt. Vi har fået Wait. til at starte med toeren. Ej, den er ikke engang herovre. Her. Har I lyst op? Nej, hvad koster det? Nu har jeg lyst til. 750. Okay, Mads, Det er bare... det er bare helt godt. Ej. Goddammit. Fucking warmest. Ja. Det er faktisk lang tid siden, jeg har fået den. Det er faktisk også langt. Det er lige så godt bare Nej, det spam. passer ikke. Wow. Goddammit, Magnus! Vi har ikke tid til det der pis. Det er dumt, du gør det der, sådan et tidspunkt, der når jeg løber rundt med War Machine. Så er det lidt dumt, at jeg skal stå og nakke dem her. Pisse noget ikke. Ja, du fik. Pis væk, mand. Ja, nej, det var alligevel kun, hvad det hedder. Den hedder ikke ballista, hvad hedder den? Throwing knife. Det er så... Barrett. Og så fandt jeg en throwing knife. Den hedder ikke Belisa. Den hedder throwing knife. Det er det samme. Ja. Det er fordi du tænkte på, var det ikke fordi du tænkte på? Jo, ja. Hvor er der nogen, så jeg ikke kan se det? Jeg fik mig lige en vemmelig år. Jeg så tager den. Jamen, den er bare om på den anden side af regnen. Så tager jeg den altså. Fuck, man. Jeg havde regnet med... Jeg redder Jeppe. Sorry guys. Jeg regnede bare ikke med, at du skulle have så mange knives til den runde. Så jeg rundt var på pistol, så jeg får flest mulige point. Det gør jeg også. Jeg plukker og knifer. Okay, nu skal jeg jeg har 3 ekstra skud nu. Man kan bare fucking... Hold op. Hold op. APD. Jeg bruger alligevel bare pistol. Ja, du bruger nok lige den med at bruge den. I bought armor. Raygun. Ej! Motherfucker. Ja, bullshit. Jeg har ikke andre våben end rayguns. Nå. Og pistol. Vel. Hvad? Du vil også sådan en pistol. Nej, jeg brugte alle skuden på. Det har du også stadigvæk. andre våben, det var bare ikke skud dem, altså. I er ærlige, men lad mig på at lyve for os. Goddammit. Fuck's sake, Magnus. Skidt af det. For God's sake. Fuck's sake, man.
Nå. Så finder jeg bare nogle nye zombier, altså. Nej, jeg skal være. Hvad er du, gildestealer, Magnus? Ja, nej, Ja. det ikke er. Bestrøm. Jeg har egentlig musik til copyright. Fuck it. Jamen, Jeppe, copyright kan ikke røre dig, når du ikke tjener penge på det. Så længe jeg har musik i, så kan YouTube godt røre mig. Seriøst? Mig og Lebro, jeg blev advaret 2 gange, og faktisk 3 gange, og 4. gang, der bliver ens account slettet, hvis det bliver baggrundsmusik, som er copyright på. Og så 3. gang, der skal man se sådan du kender godt dem der, jeg kan ikke huske hvad det hedder, men sådan en tegnefilm der er med sådan nogle små dyragtige ting. Der er sådan nogle små dyragtige ting der Altså, hvad er det, vi snakker om nu? Du gik fra copyright musik til YouTube advarsler til animationer med små ved dyr. 3. advarsel, så kommer der en video med sådan en tegnefilm, hvor det er sådan nogle små, dyr-agtige, hvor jeg tror du har set den før, jeg kan huske den hedder, sådan nogle små dyr, hvor der sker mega meget blodig og fuck og... Nå ja, det Ja. er Three Ja, Friends. ja. Så er det så en tegnefilm med det, og så er det så noget med copyright i den tegnefilm, og så skal man svare på nogle spørgsmål, og det er rimelig svært, fordi man fatter ikke så meget af de spørgsmål ud af den video. Jeg tror ikke det er mand, jeg tror bare det er dig. Det kan jo være, du vil sige sådan. Men det var sådan, man fatter det ikke. Altså, jeg tror ikke det er alle, der ikke fatter det. Teddybeer. Så begynder han bare at snakke, og man fatter det ikke. Det er dig, der ikke forstår. Det er dig, der ikke lyttede. Hold kæft, Mads. Du skal ikke afsløre det. Okay, snart. Bam! Nu tjener jeg bare masser af penge. Kom nu hernede, ding ding. Jamen det er i øjeblikket, når man står og farmer sådan her, at man skal passe på mig, at der ikke lige pludselig kommer en zombie bagfra. Jeg stiller mig herover, for jeg var ikke tryg. Ja, kom der. Ui! Nu er jeg klar til at blive knifet endnu. Ui! Ah! Okay, nu er jeg fisk ud. Jeg kan godt lide one-shot her i starten. Så bare lige så længe det er headset. Au, jeg vil lige vist internet. Det kan... Jeg render rundt med RPG. Og nu er jeg så... fuck, nu har jeg lige mistet min våben. Jeg joiner bare igen. Hvordan går det for jer? Jeg synes, det er fint nok. Jeg starter op til igen. Hej, velkommen, så er jeg tilbage. Jeg mistede så lige internettet i hele huset, og det kan sige andre også gør i familie og sådan.
Ja, nu har jeg så også lige bestilt min våben og fuck og dø og skyde mig, og nu har jeg kun 500 kroner. Og nu har jeg Men jeg håndpistol. kan altså ikke skyde dig i sammenhold. Det bliver du nødt til at gøre. Så nu har jeg bare med at få en RPD igen. Jeg er RPG. Eller Raygun, så ellers bliver jeg sur. Det er kedeligt spektakel, men jeg tænker bare under en knife for det. Han går rundt deroppe. Han går rundt derhen af. Han vil bage punch. For Skype? Nå, han er inde i Skype. Nej, det er han ikke. Jeg prøver lige at ringe ham op igen. Goddammit, Jeppe. Det var bare det mig, der mistede internettet, og min våben og alt det. Goddammit, Jeppe. Shit, man, det er et job. Og piver, jeg har 1500. Magnus, kunne du godt lide min redningsteknik? Hvad var det egentlig? Da jeg revivede dig? Jamen, jeg så ikke ret meget andet. Yes! Bam shotgun. Den er altid så dejlig. Jeg teabaggede dig. Nå, det var derfor, du ikke fik meget om det samme. Jeg tænkte, For fuck's sake, man! hvor er du henne? Er der vogn på? Der. Ja, jeg er lige her ved trapperne. Det værste er, at jeg mistede penge nu. Nu kan jeg ikke købe juggernaut. Camper dem herfra. Tak. Jalo! Det blev lige hæftigt nok deroppe. Det burde ikke på galven, når jeg ville sagt. Nej, ikke barbecue. Barbecue? Ja. Fuck snakker du om? Hvis du hørte med i Skype-samtalen her i dag, så vil du fatte det. Men det gjorde jeg ikke. Chaikom CBBQ. BBQ. Så kalder jeg den barbecue. Ja. Oh, for fuck's sake. Det var egentlig fuck. Jesper, der fandt. For fuck's sake, mate. Jeg tror faktisk, den hedder QB. Den hedder CQB. Det er jeg, der kalder den til barbecue, så kalder jeg den bare også. Kom nu, pyton. Ej, det er en fucking fag. Der var det samme pyton. Der kommer... Og hjulpe den her. Det er et lortet. Så holder du lige bag mig. Jeg er recon til noget. Kom så, det er ikke det, jeg skal købe, når jeg ikke laver det her. Det kan jeg ikke. Fuck dig. Hvad var det, fik? Ja. Tyh. Ja, den tager vi. Insta-kill. Ja, nu har vi også fået insta-kill. Tak, RPD igen. Så ser vi, om vi kan spam-sager ned. No way. Den der, fucker. Det er en fucker der, man. Det er en... Din der, det er en Ja, der. du så Okay, pyton. der lagde faktisk en max ammo dernede, men jeg kan ikke nå hen. Giv mig pyton. Hvor er den henne? Giv mig pyton. Giv mig Hvor er den henne? Jeg tager den. Den er executioner. Close enough. Hvad er den der? Det er der, jeg så lidt en glimt før. Pis den væk. ja, den er væk. Motherfucker, hvorfor sagde du det noget før? Det sagde jeg ikke også. Det er Slet så. ikke. Ja, ved du hvad, den skader mere. Den kan jeg Ved I hvad jeg vil prøve? Bare sådan for sjov. prøve. Pack a punch. Executioner. Det har jeg prøvet, det er godt. Nej vel? Jeg har prøvet det. Ligesom mig og Magnus, vi prøvede også en gang. Jeg prøvede at play punch med spiller med Magnus.
KA40, eller hvad det hedder. Barbecue. Eller KA40, eller hvad det nu hedder. Den har vi også fået Pack a Punch, mig og Magnus. Altså, vi har Pack a Punch til alting, det er jeg sikker på. Ja, det tror jeg også. Det er det, der hedder Og den er... Jeg er kæft den er bare lort, når man Pack a Punch, det har jeg fundet ud af. Ja, den er sgu egentlig ikke selv. Den er bedre, men den er stadig ikke. Ja. Altså, CQB. I guess that's close to barbecue. Det er egentlig Jesper og Magnus, der Altså, finder. nej, du er Jesper, men jeg synes mere, det er tættere på Cube Up. Ja. Det er det faktisk, ja. Så noget kebab. Hvad er det også for det ord? Barbecue. Hey! Skal vi lave noget, Skal vi lige lege med Cap 4? Skal vi lave noget kød? Jo, men vi skal finde på et bedre navn end bare kød. Barbecue! Yeah! Det stammer garanteret for barbecue. Hvad skal mig ned Jeg til? tror sgu, det er de der Barbecue, skide amerikanere, mand. der har lavet det. Ja, det tror jeg fandme også. Nå, det er nogle amerikanere, der skal med. Ja, det tror jeg så ikke, der er. Nej. Tror jeg heller ikke. Så skulle vi ligesom tale lidt engelsk, ellers så tror jeg ikke, de er så mange, der kan forstå os. Okay, den er jeg garanteret lort, jeg vil prøve den. Hvilken en? Pack a Punch 60.000 år. Jeg synes, du skal. Jeg mener, den er pissegod. Men jeg har Pack a Punch den. Hvad? Jeg skal også bare op mit armor. Ja, lille. Så er vi der, hvor vi skal være. Motherfucker. Du skal bare Pack a Punch. Jeg skal stadigvæk have et gode våben med det her. Brorvåben. Ja, gode våben. Det er ligesom, Døde du. Døde. Død, hvor kommer det fra? Kommer bare. Jeg tror så godt, så vil jeg også bruge godt. Ja, jamen døde, det... Døde. Jesper, han... Nej, Magnus, han siger... I stedet for at jeg dræbte ham, så jeg døde en. Og så siger du, jeg dør en. Hvor kommer det fra? Jeg siger, jeg døde. Jeg døde. Død. OB siger ø. Nej, Død. jeg ved det sgu ikke. Jeg siger døde, når jeg siger det. Hold kæft, kæft. Okay, det er faktisk en kælling. Fedt, mand. Det var faktisk dig. Ja, egentlig ja. Nå, var det til mig? Ja! Ja. Okay. Det var dig, der rettede Magnus, det var dig, der rettede på mig. Nej, Det var du rettede. jeg sagde ikke. Nå, ja. Jo, ja, du du sagde gjorde døde, fandme. så sagde jeg døde. Ja. Nej, du sagde det der med... Du sagde ding ding. betyder ø. Og så sagde han sådan, ja, jamen... Du får ikke lov til at lade dig være. Jeg har ikke vent. Jeg har ikke ladet se dem lade stå og komme stille og roligt Hvorfor til dig. fanden gjorde jeg det? Hvad fuck snakker I Ved du om? hvad, det gider, jeg gider ikke engang det der. Det er for fuck. Ved du hvad, vi tager den der. Vi tager faktisk kamera, det kommer ikke til. Jeg kan punche igen. Jeg får lort herovre, jeg var med en pyton. Hvor er den en pyton? Kom her, røv! Jeg vil have en gruber. Hvorfor har du ikke en pyton? Fordi den er bare pist på mig i dag. Ja, den har pisset på dig. Nej, den er pist på mig. Den er sur på mig. Nå, det var ikke dejligt. Altså, mystery boxen, den er bare pisset på mig i dag. Yes! Alt det der pis der, det var dejligt. Den trængte bare, det... Hvor så irriterende, når den pisser på mig, altså. Ej, for satan, lad være med det der lukker. Yes, 12. Mystery piss. Du lige skal skyde mig. Gør det også godt. Må du gerne. Sau! Bam! Okay, nu giver jeg mig den fucking pyton, og så bliver jeg gal. Nå, nu må jeg fri. Det var med mig også på tid. Come on, pyton. Come on, pyton. Gilling? Okay. Fuck, men der var lige lidt explosion der. Come on, pyton. Come on, pyton. Ah! Fucking trollbox. Bye bye. Den derud mere. I'm gonna fucking reload.
Jeg bliver nødt til at stoppe her, for jeg kan ikke holde mig uden speedcooler. Så nu er det løst op til speedcooler, for at sætte det. Det er nok. Så jeg ikke holde det, når der kun er PD. Når det er PD, jeg har... Det kan man ikke overleve med uden speedcooler. Når man kommer længere op. Så længere op i fisler, når man snakker om. Hvem Ja, var det, ja. der prøvede at killstreame mig der? Helt op. Helt op, Mads. Indtil hun skriger. Ja. Og så lidt længere om. Hvorfor det er altså langt? Nu camper jeg. Skyt mig bagfra, Mads. Eller hvem Okay. er det? Det er Magnus. Det er Magnus. Det skyt mig bagfra. Så er der ikke nogen, der kommer og tager dig bag. Ja. Og så er der ikke alt på. Men Magnus, kan du beskytte dig fra dig selv? Hvad mener du? Kan du beskytte Magnus? Kan du beskytte ham fra dig selv? Du skal beskytte ham bagfra. Du skal sørge for, at der ikke er nogen, der tager ham endnu min. Kan du sørge for, Nej, det kan han ikke. han kan ikke styre det. Han er helt ude af kontrol. Han er helt ude af kontrol. I får ikke lov til at komme ud her. Det er heller ikke tænkt dig. Det var heller ikke det, vi prøvede på. Okay. Troede jeg. Tog dig bagfra. Det var ligesom Jesper, når man vil ned. Han sidder altid her. Så når man vil ned, så kan man aldrig komme ned. Han gider aldrig fjerne til. Så står man der. Jeg gider ikke løbe rundt. Stop. Ja. Jeg er fuldstændig enig. Ja. Kom en granat. Ikke mig. Ikke mig. Skal der flere? Jeg lover. Skal der flere farm, der ikke var mig? Ej. Skal Men det må du egentlig gerne. Det var lidt spil. Ja. Ja. Jamen, Hey. Hold så vær. nej, holder Det er ikke ikke vejr. maleri, altså. Jeg vil altså ikke holde mit vejr. Hold vejret. Nej, så dør jeg. Det er lige præcis derfor, du skal. Motherfucker. Vær op, altså. Det er jo ikke sjovt. Det er faktisk, man kan faktisk dø af at dø. Kan man faktisk. En gang der døde jeg. Men så overlever. Men så døde jeg ikke. En gang der druknede jeg. Jeg overlevede. Nej, det er fordi, det var en, der gætter snæv til snæv. Ja. Ja. Snæv, snæv. Men Smash Det- var død. Det er ikke Monty One, det er snæv til snæv. Det er det, du kalder din mund, en snæv. Skal jeg på... Ja, kan du jeg skal punch? Hvilken en? Du Hvilken skal en? kagge punch. Hvilken en? Hammer eller Raygun? Hammer. Den er fucking dejlig, når man pakker puncher. Raygun, den er jo lavet god i forvejen. Ja, men den bliver ikke ved med one-shot, det er lige det. Nej, men jeg vil sige, du kan lige så godt bruge hammer, hvis så har Du får du, mere ammo til så er der to Raygun, gode. hvis du pakker punch den. så har du to gode. Lad os lige sige hammer. Så gør det nu, inden der kommer storm, inden vi er færdige. Gør det nu! Gør det nu, Magnus. Jeg dækker dig, bare rolig. Bare rolig. Jeg har din ryg. Tag dig bagfra. Jeg har din nummi. Hvilket sigte har den? Normalt så... Kan den egentlig pick punches igen? Ja, men det kan kun kæmpe. Nej, det kan den ikke. Det kan mig ikke. RP hammer ikke. RP hammer. Motherfucker, I don't want this fucking SMR. SMR. Du mener vel MSI? Men der skal ikke lige følge med, der er en der er zombie. Der kan man dø, jo. Fuck, man er ikke lige det. Jeg kan ikke lide et ud. Fuck, er det jo en albuen. Hvordan fuck kan du få ondt i albuen? Jamen, min stol. Nå. Det er fordi sådan gaming too hard. Bare fordi jeg bruger albuen til WSD. Yep. Det er derfor du løber sådan lidt rapideret nogle gange. Han flytter mus, flytter
hele armen. Nemlig. Det er ikke nok bare at flytte lidt af hånden. Det er ikke hånden. Hele armen. Det er hele armen. Bare ultra lav sensitivity. Hele armen, det skal bare rives rundt. Det er det sensitivity, som Hugo han spiller på. Det kan bare ikke forstå, hvad han gør. Jeg giver det helt ret. Pas. Ja. Men så på den anden side, så får bare det en... Hey! Hvor er mit hipfire? Dammit. Det er noget, der kan gøre det. Og så kan tænder det væk. Og så kan jeg lige kaste en ny ind. Sweetie. Mads, det Okay, nu skal jeg lade. Det kan jeg ikke lide. jeg kan godt lide det, fordi jeg har sweet cola. Nu er ikke mere. Ej, fuck mig. Okay, I skal beskytte mig. Jeg bliver nødt til at gå med en. Ja, jeg er kun SMR. Tilbage. Hvor er du i? Der er jo... Her på ovenpå. Jeg tror faktisk godt, jeg kan nå at få råd til... 5-7. Fint nok. Brug armor, så køber jeg noget nyt. Jeg har allerede råd til at pakke punch. Jeg har fået det 3 gange. Nej, jeg kan nok ikke bruge... Fejl. Nå, men det var faktisk mig, der købte. Nej. Var det ikke? Jo, det var Jo, det var det. Nej, den gider jeg ikke have. Så er der sgu lavet 5-7. Motherfucker! Jeg beder til Gud om, at jeg nu får pyton. Jeg beder til Gud om, at jeg får max ammo. Pyton. Fy for satan. Jeg skal bruge et helt magasin, det er ikke en fucking zombie, mindre headshotter. Så burde den nok gå efter headshot, ikke? Jamen, det er da lidt svært at gøre i den her runde. Okay. Nå, jeg kommer lidt for mange. Bare hold afstand og giv dig selv god tid. Penetrerer. Nej, lad være med det, det er ulækkert. Okay, så længe du gør det med pistolen. Bare pistolen op og så skyde. Nej, ikke på den måde. Bare giv den helt arm. Nej, ja. Hvem smadrer? Jeg er slet ikke blevet skudt. Jeg var der kæft. Det var mig. Nej, fuck my life. Jeg skal derned. Jeg har ikke flere skud. Nu har jeg ikke flere skud. Jeg skal derned. Jamen, hvad vil I gøre lidt også? Altså, jeg løber nu. Så gør du det. Jeg håber ikke You kommer. must turn on the power first. What? Det har den sgu da aldrig sagt. Jeg håber, jeg er rigtig syg. Så længe jeg kommer ned. Nej, quick revive. Det kan være det, fordi den der er i gang med at rykke. Jeg løber bare rundt som en fucker. Please help me. Okay, max ammo. Ja. Åh, Ja, det var så lidt bare altså. dig. Det var dig. Altså, skal jeg blive ved med at prøve at få noget bedre, eller skal jeg pakke punch med en M-tær? Få noget bedre. Det er jeg sat på. Altså, jeg har allerede en pakke punch på lille. Hvem griber? Grib var fandme ikke det lort. Grib! Grib? Hvorfor er der en grib? Grib! Og Jeppe, hvorfor kunne du ikke give den til mig? Så kunne jeg pakke punch. Så er der bare 9 skud sådan der. Jeg håber ikke, du gør. Fuck. Du prikker punch den her. Mads, grib. Og hvad her? Jeg har lige fået mit hipfire tilbage, din fuck. Jeg skal bare lige bruge mit ammo. Jeg var så tæt på at få Godt op til pyton. root beer. Okay, speed cola. Pyton. Hold nu kæft. Spil en ammo, din knipfuck. Jeg skal lige købe noget nyt, når jeg har råd. Når jeg har råd. Grib, Magnus. Du skal bruge det på zombierne i stedet for. Au, der var lidt, der kommer man til skylde på til. Don't fucking
fuck me up. Don't fucking fuck me up, you son of a fuck. Hey, zombie, du der. Kan du så lade være? Seriøst, SMR igen. Just kill me, motherfucker. And take my life. Ja. Okay. Det er til, når man skal reload, og ikke rigtig har så meget godt våben. Okay, dæk mig. Jeg er revive. Nej, 4 skud. Ja, det er jo godt, Altså, hvis vi allerede ved, hvad problemer nu, så kommer det sgu ikke til at gå godt, det siger jeg godt. Det hele det afhænger også af den fucking mystery box. Det hele afhænger af, hvor langt man kommer, jo. Basically, ja. Bak sammen nu. Indsigt eller sådan der, så kan vi nemmere nok. Fandme godt, så der. Sådan der, så skal jeg på at købe igen. Au. Det går bare. Brænder du pikken, eller hvad? Tæt på. Og så ligger den op på en brændeplads. Au, for satan! Men det er ikke live! Da jeg sagde det, der fik jeg en sær klasklyd ind i hovedet. Det giver mig mit follower-lyd i hovedet. Det kan jeg ikke lide, du får sådan nogle tanker. Jamen altså, jeg siger, så ligger bare pikken op på en brændeplade, og så får jeg den der lyd op i hovedet. Lad være! Giv mig det. Jeg begynder at tænke på min follower-lyd. Hvad skal du stande? Hvad for noget? På min follower-lyd. Den har du hørt. Nej, den har jeg ikke. Har du ikke? Nej. Okay. Jeg kan allerede høre nu, det gider jeg slet ikke at høre. Mads, har du hørt den? Nej, jeg har ikke hørt den. Hvis du forestiller dig en hest, det der kæve, det klasker op og ned. Prøv at forestille dig den lyd. Det lyder virkelig klamt. Og den lyd kommer hver gang jeg får en follower. Skift den dog! Nej! Hvorfor? Det er klamt derfor. Nå jo, logik altså. Jeg kan lige prøve at sende den over Skype her. Nej, lad det være. Jo, I skal sgu også høre den. Kan I komme? Så, jeg først hørte den der klasklyd, og så hørte den der... Altså ligesom når kød begynder at brænde på en pande. Ja. Mads, jeg tror bare, du skal lade være med at høre sådan noget. Ja. Jeg får klamme tanker i hovedet. Nej! Knip. Nej, jeg har sagt. Ikke her. Siger du ellers tak til knip, hvad det gav med dig? Ikke her. Au. Der står en lava og bliver stokt. Nej, de mener bare ikke det. Hvorfor ikke lige få det sidste knip? Altså, nej! Nej, okay guys. Ses. Lort. Nej, vi er filmet! Ja. Ja, det gjorde ja, fordi jeg er smøs, så ja, det gik ikke så godt lige den her gang. Fuck. Men ses.